Vi skal i den her video snakke om cosinusrelationerne og se på et bevis for, hvorfor de egentlig gælder. Cosinusrelationerne de siger noget om vinkler og længder i sådan helt vilkårlige trekanter. Det betyder, at de behøver ikke at nødvendigvis være retvinklede eller ligebenede. De kan være ligesom som vi kan tænke os det. Så de er helt vilkårlige, det vil sige helt tilfældigt valgt. Cosinusrelationerne de siger, at cosinus til vinklen A er lig med B'an plus C'an minus A'an divideret med 2BC. Eller sådan helt tilsvarende, hvis vi isolerer A'an i det udtryk, så får vi, at det er lig med B'an plus C'an minus 2BC gange cosinus til A. Så lad os prøve at kigge på beviset for det. Beviset for cosinus til vinklen B og vinklen C er sådan meget tilsvarende. Så derfor så vil jeg kun lave det for vinklen A. Så lad os gøre det. Så vi skriver bevis. For at bevise det her, så starter vi lige med at lave en lille skitse af en helt tilfældig trekant ABC. Så jeg navngiver den lige ABC med tilsvarende sider. Så tegner vi sådan, som et lille trick, kan man måske sige, en højde fra vinklen B. Vi husker på, at højden den går altid vinkelret ned på grundlinjen. Så ved at indtegne den her højde, så kan jeg faktisk dele min trekant ABC i to retvinklede trekanter. Godt. Så lad os kalde det lille linjestykke her for S, og det her lille linjestykke for T. Det vil altså sige, at det her linjestykke, det er det, jeg kalder S, og det her linjestykke, det er det, jeg kalder for T. Godt. Vi gør det her med at inddele trekanten i to retvinklede trekanter, fordi vi ved relativt meget om retvinklede trekanter i virkeligheden. Så det skal vi udnytte lidt. Hvis vi starter med at kigge på trekanten til, til højre. Lad mig lige kalde højden her for H også, så bliver det lidt nemmere. Så vi starter med at kigge på den lille trekant her til højre, det vil sige den, jeg markerer med gult her. Godt. I den her trekant, der må der i hvert fald gælde Pythagoras' læresætning. Så derfor må vi have, at A i anden er lige med H i anden plus T i anden. Det her det kalder vi lige for ligning nummer 1, fordi det skal vi bruge senere. Godt. Hvis vi lige prøver at kigge på trekanten til venstre, det vil sige den her blå trekant, jeg lige har markeret, eller prøvet at markere, så ved vi jo, at cosinus til en vinkel i en retvinklet trekant er givet ved den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Helt konkret så betyder det for os, at vi kan skrive, at cosinus til vinklen A er lige med den hosliggende katete, det vil sige linjestykket S, divideret med hypotenusen, det vil sige linjestykket C. Så hvis vi lige isolerer S i det her udtryk, ved at gange med C på begge sider, så får vi, at cosinus til A gange med C er lige med S. Godt. Hvad kan vi mere sige? Jo, vi kan jo også sige, at fordi trekanten til venstre er retvinklet, så har vi også, at sinus til en vinkel er givet ved den modstående katete divideret med hypotenusen. Hvad betyder det? Det betyder, at sinus til vinklen A i den lille blå trekant er lig med den modstående katete. I det her tilfælde så er det jo det, vi kalder for H, divideret med hypotenusen, det vil sige vores længde C. På lidt samme måde som før, så isolerer vi lige H i det her udtryk ved at gange med C på begge sider. Så får vi, at sinus til A gange med C er lig med H. Og lad os lige kalde den her ligning for 2, fordi den skal vi også bruge lidt senere, så det bliver godt lige at have et navn på den. Godt. Sidste ting, vi også lige skal lægge mærke til, det er måden, vi har tegnet vores trekant på heroppe. Det her trick med at dele linjestykket B i to dele, S og T.
det betyder jo også, at linjestykket B må være lig med S plus T. Så længden af linjestykket B må være længden af S plusset med længden af T. Godt, så lad os lige prøve, om vi kan isolere T i det her udtryk ved at trække S fra på begge sider. Så vi skriver, at T er lig med B minus S. Godt. Vi laver lige et til lille smart trick her. I den ligning, vi har her, som jeg ikke har givet noget navn, der har vi jo et udtryk for S. Og det udtryk for S, det er cosinus til A gange med C. Så nu kunne jeg godt tænke mig at erstatte mit S hernede med mit udtryk fra S heroppe fra. Så det prøver vi lige at gøre. Og det betyder, at T er lig med B, gør vi ikke noget ved, den lader vi stå. Men i stedet for at skrive S, så skriver jeg nu mit udtryk for S. Det vil sige cosinus til A gange med C. Okay, den her sidste formel, vi lige har skrevet op, den kalder vi lige for 3. Godt. Nu kommer sådan vores sådan lidt hårdere arbejde, eller hvad man nu skal kalde det. Fordi nu kombinerer vi simpelthen vores 3 ligninger, eller vores 3 udtryk. Og hvad betyder det? Det betyder, at jeg starter oppe i mit udtryk 1, altså A i anden er lige med H i anden plus T i anden. Og så ser jeg, om jeg kan erstatte noget undervejs, sådan så det hele kommer til at ligne det, vi prøver at vise. Godt, så det her det er bare mit udtryk 1, jeg har skrevet op. Så lad os lige kigge en gang. I vores udtryk nummer 2, det vil sige her, der har vi et udtryk for H. Så det kunne jeg godt tænke mig at indsætte hernede i stedet. Det vil sige, at i stedet for at skrive, at A i anden er lige med H i anden plus T i anden, så kan jeg skrive, at A i anden er lige med mit udtryk for H i anden. Det vil sige sinus til A gange med C opløftet i anden. Plus T i anden. Så tager vi lige den bagefter. Godt. Så jeg skriver lige op en gang til. Sinus til A i A gange C i anden. Godt. Nu kunne jeg godt tænke mig at udskifte mit T her med mit udtryk for T, som kommer her fra ligning nummer 3. Så det gør vi lige. Jeg starter lige med at skrive en parentes, fordi alt det her, hele det her lange udtryk for T, det skal jo opløftes i anden. Så nu skriver jeg bare mit udtryk for T, det vil sige B minus cosinus til A gange med C. Og så skulle alt det opløftes i anden. Okay, så lad os se, om vi kan prøve at skrive det her lidt pænere. Så lad os først se på første parentes her. Denne her parentes, der kan vi bruge nogle potensregneregler til at omskrive den lidt. Så det starter vi lige med. Det vil sige, at vi kan skrive, at A i anden er lige med sinus til A i anden gange med C i anden. Så lad os lige prøve at kigge på vores anden parentes her. Den ser lidt mere farlig ud, men i virkeligheden så er det jo faktisk bare en kvadratsætning. Så vi husker, at den her parentes i anden potens, den kan omskrives til det første led i anden, det vil sige B i anden, plus det andet led i anden, det vil sige cosinus til A gange med C i anden, minus det dobbelte produkt. Det vil sige 2 gange med B gange med cosinus til A gange med C. Okay, så lad os lige prøve at gøre lidt ved den her også, ved hjælp af nogle potensregneregler. Så nu skriver jeg lige hele det her udtryk op igen. A i anden er lige med sinus til A i anden gange med C i anden plus
b i anden plus cosinus til a i anden gange med c i anden minus 2 gange b gange cosinus til a gange med c. Godt. Det næste vi gør nu, det er at vi prøver lige at kigge på det her led og på det her led. På begge de led, der er der jo ganget c i anden på. Det vil sige, at det kunne være rigtig smart nu at sådan trække c uden for en parentes. Så det prøver vi lige at gøre. Så jeg skriver lige igen, at a i anden er lige med. Så prøver jeg lige at få det skrevet lidt om. De to grønne led her, det vil sige sinus til a i anden plus cosinus til a i anden, og så ganger jeg lige med c i anden her udenpå. Så hvis vi lige sådan prøver at huske på, hvordan det er, man ganger ind i en parentes, så håber jeg, det giver super god mening, at det grønne stykke her er det samme som de to grønne led heroppe i linjen lige over. Så det er simpelthen bare en smart måde, vi lige har omskrevet lidt på. Godt, så lad os lige få resten med. Det vil sige, at vi skal lægge b i anden til, og vi skal trække 2b gange cosinus til a gange c fra. Okay, så næste ting, vi så lægger mærke til her, det er, at vores stykke herinde, det er faktisk det, vi sådan, måske i daglig tale vil kalde for idiotformlen. Fordi der gælder nemlig altid, at sinus til en vinkel i anden plus cosinus til den samme vinkel i anden, det giver altid 1. Så det, der står inde i parentesen, det er faktisk i virkeligheden bare 1. Det betyder, at hele vores ligning, den kan vi simpelthen nu skrive som 1 gange med c i anden plus b i anden minus 2 b gange cosinus til a gange med c. Nu blev det jo lidt kortere, lidt mere rart at se på. Så lad os prøve, om vi kan isolere cosinus til a i det her udtryk. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig at starte med at lægge, 2bc gange cosinus til a til på begge sider. Det vil sige, at jeg kunne godt tænke mig at lægge det her til på begge sider. Så lad mig lige prøve at skrive, hvad det er, jeg prøver at sige. Det vil sige, at min ligning hedder nu a i anden plus 2b gange cosinus til a gange c er lige med 1 gange c i anden. Det er jo bare det samme som c i anden plus b i anden. Okay. Så kunne jeg godt tænke mig at trække a i anden fra på hver side. Det vil sige, at nu står der, at 2b gange cosinus til a gange c er lige med c i anden plus b i anden minus a i anden. Godt. Det sidste, vi så lige mangler, nu for at isolere cosinus til a i det her udtryk, det er simpelthen at dividere med 2 gange b gange c, for så forsvinder det alt sammen over fra venstre siden. Så der kommer til at stå cosinus til a er lige med c anden plus b anden minus a i anden, divideret med 2bc. Og det var jo heldigvis lige præcis det, vi godt kunne tænke os at vise. Så derfor er vi færdige nu. Lad os lige rulle op og se, at det passer. Det gjorde det, sørme. Så det var sådan, vi beviser cosinusrelationerne for vinklen A. Helt tilsvarende kan man gøre det med vinklen B eller med vinklen C. Man skal bare lægge højden ud fra en anden vinkel.